Michael efter skole, ikke? Ja! Godt, jamen Holly Madsen, velkommen til hende. Så lad os komme i gang med at kende hende. Kan du ikke fortælle lidt om dig selv? Vi hjælper hinanden i min familie. Hvad laver din mor og far? Min mor arbejder i et lokalfirma. Hvad med din far? Han bor i en skov. Kan godt lide at udfordre systemet. Godt ikke, min far. Hvad kan du godt lide? Musik. Er det ikke noget, du har arvet fra nogen? Min morfar måske. Altså, mener han er mig? Marcel? Han er jo død for 100 år siden. Hallo? Hallo? Hvad laver du? Yoga, selvfølgelig. Hvad fanden tror du? Kan du genkende den her? Det her kender jeg ikke en skid til. Du er min morfar. Hvad døde han af? Det kan jeg ikke huske. Tror du ikke, den er fed nok nu? Ja. Kan vi tage det her på et andet tidspunkt? Min fars butik holder fødselsdagsfest. Opvarmningsbandet er os. Vil du spille med? Jeg skal spille koncert i Lille på næste lørdag. Det kan du bare ikke. Der er åbent hus på min skole. Du ved, hvordan det er, honey. Selvfølgelig. Godt, piger. Hey honey, drømmene banker i. Du kan give med i bandet. Hvad er det, der er så vigtigt? Yeah, yeah. Og hey honey, Du skal altid ikke at tænke lidt mere på dig selv. Det er vigtigt, at man ligesom giver systemet en modstand. der er jo mig, der er jo mig, der er jo Hvad er det, vi siger? Stærkere.